Hej Birgitte. Hej. Så i dag så vil jeg gerne lige vise, hvordan man spiller nogle spil herinde på det store internet. Starter vi med at søge herop. Søger vi på en af mine gode yndlingsspil, som hedder 8-Ball. Det synes jeg selv. Det skulle du selv begynde at spille. Der skal jo lige Poll i stedet. Jeg skal sige, det er noget, du tit spiller i en timer eller? Det gør jeg ikke. Det Jan han siger, Det var lort. Det var bare lort ud. det her det er et spil, jeg spiller derhjemme. Ej, det gør jeg ikke. Jeg hometræner ikke. Det her det er et spil, jeg spiller i frikvartererne, når jeg har tid til det. Eller hvis jeg er færdig med min lektie. Det var egentlig bare det. Nu skal den lige load. Det var ikke det, jeg skulle. Nå, okay. Jeg har sagt det, jeg vil sige, at jeg godt kan finde ud af at skyde mig match. Nå, så du vil aflevere den her sammen? Ja. Okay. Som du kan se her, så er jeg på vej ind på spillet nu. Så kan du lige se det tøj, vi har været inde på sidst. Den har jeg fandme ikke været inde på. Spin now, så kan det være, at de vinder. Og det skal lige siges, jeg er ikke ludoman, bare fordi jeg spiller det her. Det er jeg ikke. 150, det er rigtig dårligt på. Satans, hva'? Det kan du godt gøre bedre, Birgitte. Nå, så går vi herind. 8-ball pool. Out. I get it. Collect. 25 coins. Play. Jeg har ikke så mange penge lige nu, så jeg bliver nødt til at spille en af de små. Du vil spille hele gamen. Entry fee spil. Du vil ikke spille hele gamen. Jo. Det er vigtigt for det med, tænker jeg. Det er det spil, du også selv kan spille, hvis det er. Det er godt. Man kan blive venner derpå. Jeg hedder Lollon417, hvis det er, at vi skal spille med hinanden. På et tidspunkt. Godt break. Jeg er lige i gang med at filme min spil med det. Ja, se, så er det nu, at jeg skal lige bedømme, hvad der er nemmest at skyde i. Jeg har godt ikke noget, der er mega nemt at skyde i. Jeg tager den, der er nemmest, fordi det... Sådan. Fik jeg næsten en dobbelt. Det er lidt. Høj, det er den anden vej. Så skyder jeg lige den her endnu. Bum. Bum, næsten en dobbelt igen. Det vil så sige nu, at jeg er stribet. Og han fyrer bare nu. Der vil jeg være lidt at være kold. Ja, og så fortsætter sådan her, indtil man vinder selvfølgelig. Det plejer man at gøre. Ja, så tror jeg, vi siger tak for det. Ses, Birgitte. Glæder os. Moin.